Hej, jeg vil gerne snakke om transkriptionen af proteiner i cellerne og DNA-struktur. Men det er nødt til at forstå DNA-struktur for at kunne forstå transkriptionen. DNA det består af en fosfatgrupper, deoxyribose og en af de 4 basepar, eller baser, hvilken gyranin, cytosin, adenin eller thymin. I selve, sammen hedder det et nukleotid. Hvis man kigger på selve strengen, så har man ligesom to baner. Rigtigt er de snoder om hinanden i sådan en dobbelthelix. Så har man baserne, der går sammen her, hvor de sætter sammen, så gyranin står over cytosin og adenin over thymin. Herude i enden her, hvis vi lige prøver at kigge, så har man backbonet, hvor man har noget deoxyribose, der er bundet videre til en fosfatgruppe. Det er så bundet videre til en fosfatgruppe, der så er bundet videre ned til et andet deoxyribose, og så videre. Og det er så det, der ligesom holder hele DNA-molekylet sammen. Imellem baserne, der er man små hydrogenbindinger, men de er ikke specielt stærke, og derfor kan man splitte DNA'et, når man skal lave transkriptionen i cellerne. Det er det, vi går videre til nu. Hvis vi kigger på en DNA-streng, her, så vil der et sted, der vil der være et, kalder man promotersite, det er et sted, hvor et specielt molekyl kan binde sig fast. Det kan være alt muligt, det er tit bestemt ud fra eksempel, skid om det. Hvis vi prøver at tegne det op, det her kunne så være en DNA-streng for eksempel. Så er det her promotersite, det vil så være et, der bliver aktiveret, simpelthen hvis der er meget varme i cellen. Så er der måske en speciel promotor, der binder sig fast et sted, hvilket gør, der bliver lavet et protein, som der er vigtigt for en celle, for den bliver varmebestandig. Så her sidder promotoren. Her sidder så der et lille et molekyl her, hvilket gør, at RNA-polymerasen binder sig her. Og så kører den hen af DNA-strengen til den over en startkode. Kan så være her. Det den gør her, det er altså ligesom, at den splitter DNA'et op. Så det går 2 strenge, hvor den på den ene side begynder at binde små RNA-nukleotider. RNA-nukleotider, de adskiller sig fra DNA-nukleotiderne ved, at thymin er byttet ud med urasin, og ydermere bruger man ribose i stedet for deoxyribose. Så binder man de små baser på hele vejen hen, indtil man får en ny streng, der så stopper igen, når der er en stopkode. Og stopkoden er der. Ja. Og så har vi jo faktisk en streng her. Og det er så RNA'et. RNA'et, det vil så bagefter blive påvirket af spliceosomer, som der klipper intron fra. Det vil den gøre ved, at strengen går sådan her. Så her. Og så klipper den over her. Og på den måde, der har den fjernet intron, som er det ikke kodende DNA. Så tilbage har vi en mRNA-streng, som der har alt det kodende information. Den bliver bagefter sendt ud af cellekernen. Altså kun mRNA, som der har exonsen. Bliver sendt ud, hvor det når ribosomerne. Okay. Hvor de kommer ud til ribosomerne. Ribosomerne, vi tager nogle klumper. De binder til mRNA'et, der ligger herinde i. Så sætter der noget, der hedder tRNA på. Hvilket de tegner sådan her. Nogenlunde. Her nede i enden, der har man et codon, hvilket er 3 basepar. Og på den anden side har man nogle specielle aminosyrer. De er bundet på her. Det de så gør, det er, at det vil passe ved en speciel sekvens. Det kunne være gyranin, cytosin, adenin. Her. Bind til her, hvilket gør, at de udskiller en speciel aminosyre. Og det vil de så gøre hele vejen hen langs kæden, og samtidig binder de alle aminosyrene sammen med peptidbindinger. Så til sidst har man et langt protein. Og på den måde er man så gået fra et gen i DNA'et til et protein. Ja, og på den måde er transkriptionen og translationen færdig. Jeps.